bare snakke videre, som om intet var hent. Bjørn forklarede bare lige, hvorfor vi er blevet connected her. Er du med os, Bjørn? Den er frosset lidt. Vi er i gang med jura-spørgeteam. Nå, jeg må ellers sige noget igen, nu når den optager. Jeg vil ellers faktisk lade Bjørn snakke. Han sidder og snakker så fint. Men han kommer på igen. Jeg multitasker lige. Han røg måske af. Så hvis jeg smutter, så er det fordi, jeg lige kan koordinere noget havearbejde ud fra min hæk. Du er muted. Sådan, nu er du ikke muted. Er du tilbage, Bjørn? Så er vi dejligt. På igen, ja. Jeg bor i Flensborg, og der har været en katastrofal internetforbindelse i her, hvor jeg bor, siden forsommeren. Det begynder omkring 10. juni. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, men tysk infrastruktur falder fra hinanden. Ja. Så jeg tror, det var derfor den frøste øjeblik, at det kan ske igen. Ja. De er på jeg ser lige, hvor du har uploadet din sag. Jeg sidder lige og kigger på din svar. Er der nogle videoer inde på den der Facebook-side, der hedder Forenede Bankkunder og andre uretfærdige sager, der ikke virker? Ja. Det er nogle gamle videoer, du har lagt op på Facebook. De link, de virker ikke, når jeg trykker på dem. Ah. Inde på Facebook. Okay. Det kan jeg lige kigge på. Er det links til lives, eller links til noget eksternt væk fra Facebook? Fordi det på Facebook, det er egentlig mine lives, tror jeg, af dem, du skal høre. Kun det der, hvor jeg snakker om, hvordan man griber en sag an. Hvad er retskilde? Hvad er jura? Det jeg snakker om, det er Facebook Lives inden i Forenede Bankkunder. Ja. Som jeg altid henvender folk til at se først. Og det er bare nogle lives derinde, så der burde ikke ligge et ekstern link. Nå, okay. Men jeg tror, du havde optaget noget og lagt det derop. Jamen, der er også inden i Forenede Bankkunder på gruppen, der sidder jeg og kigger på sager, og der kan I følge metoden i det. Ja. Og det er sådan lidt rigid omkring, fordi den eneste måde at hjælpe, hvis man forstår det, man skal simpelthen forstå jura for at kunne præsentere sin sag. Det, som advokater også bruger meget tid på, og så koster mange penge, det er så at decifrere i tingene. Hvad er relevant og hvad er ikke relevant osv. Så man skal ligesom have de der briller på, når man præsenterer en sag, så jeg bedst muligt eller hurtigst muligt kan hjælpe. Derfor er det godt at se de videoer, der er derinde. Det er lang tid siden, jeg har set dem. Jeg kan bare huske, at jeg har gennemgået det. Kan jeg tilgå dem noget sted? Ja, det skulle du gerne kunne inden på. Men du virker sådan skarp alligevel på det. Så jeg tror ikke, det nødvendigvis kommer til at gøre noget. Men det er altid en god ting. Så det er også bare mit filter. Så siger jeg til folk, se lige det, før I præsenterer. For altid får et langt smøre af ting, der er svære at forstå. Nu går jeg lige ind og kigger. Ja. Jeg har to juridiske succeser bag mig, to mindre. Ja, mega fedt. Mega fedt. Ja. Men når du skriver Forenede Bankkunder og andre uretfærdige sager, så kommer siden frem, og så går du bare derinde og kigger okay. På lives. Forenede Bankkunder og andre uretfærdige sager. Hvis jeg lige render væk, så er det fordi, jeg er ved at koordinere nogen, der skal dumpe noget jord foran min hæk, fordi der er havevandring i dag. Jamen, det er helt i orden. Jeg er førtidspensionist, og jeg har faktisk al den tid i verden, jeg skal bruge til det her. Super fedt. Super fedt. Det er skidespændende. Det er den ene af de to sager, jeg vandt. Den anden, det var... Ja, fordi jobcenter, de undede mig 5-6 måneder sygt afpenge, der gik ned med stress. Og derfra så begyndte krig mod jobcenteret bare. Og den endte jo så med, at jeg fandt ud af, at jeg rent teoretisk opfyldte retten til at få førtidspension, rent teoretisk. Og at der ikke stod noget i loven, at der var noget til hinder for, at jeg selv byggede en ansøgning om førtidspension op. Så det gjorde jeg jo. Og den gik så igennem. Hvilken lov var det, hvor du læste, at du selv kunne ansøge om førtidspension? Det var lov om førtidspension. Nå, det hedder den simpelthen, ja, okay. Nej, men der står bare listet, hvilke kriterier, der skal være opfyldt. Okay. Og det er noget med 75% nedsat arbejdsevne, samt at ens indkomst dermed skal være nedsat så meget, så man ikke er i stand til at forsørge sig selv. Det er sådan nogle gummiparagraffer. Og at alle behandlingsmuligheder skal være prøvet af, og alle behandlingsmuligheder, man med rimelighed kan tilbyde patienten, skal være prøvet af, og at der ikke skal være nogen udsigt til bedring. Okay. Det er trist. Men tillykke med det. Ja, tak. Hvad var den anden sag, du vandt? Ja, tak. Og den anden sag, altså før der vandt. Jamen altså, at jeg får førtidspension, betyder jo bare, at jeg nu kan gå og hygge mig, og jeg lige så stille kan komme i gang med at gøre det, som jeg har lyst til. Ja, ja. Så tillykke med det. Og den anden ting, det er, at
det tyske fjernsyn ville gerne have licens af mig. De krævede så licens op for, jeg ved ikke, var det 3 eller 4 eller 5 år, ikke betalt licens. Og den sendte de så til tvangsinddrivning hos kommunens skattekontor, det er praksis her i Tyskland. Og det forsøg på tvangsinddrivning fik jeg afvist. Jeg fik jo ikke en forklaring om, hvorfor den blev afvist, men de opgav sagen, de lod den falde. Men det var, fordi der ikke var noget krav. Men havde du selv klaget eller sagt, at de ikke havde noget krav? Eller var da de skrev til mig, at jeg var skyldig i det og det beløb, og de havde fået jobdrag og inddrive pengene, så skrev jeg bare tilbage til dem, der var ikke noget krav. og så droppede de det? Ja, jeg måtte skrive til dem 2 gange. Ja, fedt. Og anden gang, det var, jeg svarede selvfølgelig inden for fristen. Så gik der 2,5 måneder, til de svarede mig anden gang. Og det var så over deres tidsfrist for at afvise en afvisning. Okay, fint. Så det kan være, du var en god grund af det. Ja, første gang, og jeg var egentlig lidt sparsom med argumenterne. Jeg tænkte, at det skulle komme sikkert ud i en længere forhandling. Så jeg gav bare lige par korte grunde i punktopstilling, at der var ikke noget krav imod mig på grund af det. Du har nok grundet på grund af den tidsfrist. Ja, det har jeg. Det har jeg, fordi den trumfede den så. Plus jeg forlangte, at kommunikationen den skulle være på dansk, fordi dansk er forvaltningssprog i Slesvig-Flensborg. Ja. Også siden af tysk. Det var bare for at drille dem. Men det er rigtigt, det er et godt eksempel på, at når vi kan jura, vi bruger jura, så kan vi undgå rigtig, rigtig mange. Altså vi kan tjene mange penge på det i de her forskellige sager, og det har jeg også gjort. Det er rigtig fedt, at man ved bare, man kender sine rettigheder, og det er mega fedt. Så der er mere suverænitet i at kunne almindelig jura, måske end at studere suverænitet. Fordi det rent praktisk kan du bruge det. Det andet, de virker i min erfaring ikke rigtigt. Men lad os kigge på din sag, for at give dig en smule ud af din tid. Ja. Nu går jeg i gang. Ja. Min jurist vil gå i gang. Godt. Så du har sagt, det er en privat en virksomhed eller en forening, jeg har købt noget af. Nu underviser jeg så lige lidt. Det betyder, at man er i et kontraktforhold, så den anden part er ikke en civil borger, der går på gaden, eller det er ikke en, der har gjort et erstatningskrav imod en, men er en kontrakt. Og normalt, så det, der står i kontrakten, det gælder. Det vil sige, der er aftalefrihed i Danmark, så alt i en kontrakt er som udgangspunkt gældende, så alt, hvad der står, gælder. Man kan lave nærmest, man kan ikke lave jordens dårligste, der er få undtagelser, men det er meget, meget sjældent, at man kan komme med en aftale, fordi den er urimelig. Det er meget, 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 meget sjældent. Der er en sag på det, eller sådan noget med noget, et eller andet, man skulle betale, der var helt uhørt. Så man kan ikke bruge sin fornuft på den måde at sige, at det er ikke fair, for aftalen er loven. Der er aftalefrihed i Danmark. Det er udgangspunktet. Ja. Så er der nogle undtagelser til det. Men når vi er inde i aftaleretten, så er det den, der gælder. Så er der aftaleloven, og der er andre, der kan også være købeloven, hvis det falder inden for det. Det er faktisk klar over, det tror jeg ikke, der er, når det er en bank. Den skal jeg tænke over. Så er det det, der regulerer det. Så først så ved vi, hvad området er, og så skal vi finde ud af, okay, hvad for en lov går ind og regulerer det. Så først og fremmest er loven det aftalen, så man skal hive aftalen frem. Ja, og jeg skal også skrive til Sydbank og bede om aftalerne, som jeg har haft indgået med dem omkring, som regulerer netbank, med alle deres versioner tilbage i tiden. Godt. Jamen, der er så forskellige ting her, fordi når man har en aftale, så man skal ikke finde, hvad er aftalen. Og aftalen behøves ikke kun at være på skrift. Det kan også være, hvad der er forventeligt, hvad man har indgået, hvad der er sædvaner, og hvad har vi gjort. Så de ting skal man også tænke over. Så aftalen i det her tilfælde med netbank, jeg vil bare finde den seneste frem, du har indgået. Ja. På den. Og så tænk i de baner af, hvad man kan forvente sig, og hvad der er forventeligt, fordi det kan godt indgå i en aftale, noget man begynder at gøre. Og i og med, at du ikke brokker dig over det, så er det indgået som en del af aftalen ind ad bagdøren. Så en aftale, forholdet godt udvikle sig. Men man kigger på aftalen. Ja. Så den kan godt blive lidt kompliceret, fordi Sydbank har som koncipist, altså forfatter af aftalen, også forpligtelse til ikke at udvide den, som jeg kan læse dansk ret. Nej, det er mere, at de har en forpligtelse til, at du forstår den. Du er den svage part, fordi du kan udforme den. Det er meget, meget lille teoretisk, der ikke rigtig bliver brugt i jura så meget. Men, som jeg forstår, så må de gerne korrigere den, men de må ikke udvide den. Vi må ikke udvide aftalebetingelserne. Det skal vi tænke over, om vi vil køre din sag på. Det princip. Ja. Det skal vi tænke over. Det lyder lidt svært umiddelbart. Men det kan godt være noget, der støtter op. Sådan, men jeg vil ikke gribe det andet der, som det allerførste. Nej. Jeg vil gå mere overordnet. Hvad er aftalen? Og hvad er forventeligt? Ja. Hvad er aftalen egentlig? Der er indgivet i netbank. Og hvad er forventeligt? Det er jo sådan et spørgsmål om. Netbank er jo en ting, og aftalen med Sydbank er en anden ting.
Så ja. Jeg vil starte med aftalen med Sydbank, fordi Netbank er et redskab til at udføre den aftale, du har med Sydbank. Så først og fremmest kig på aftalen med Sydbank. Har du den et sted? Nej, jeg har den ikke. Så det er sådan, jeg vil gribe det andet, fordi der er først og fremmest parterne, Sydbank, der I har en aftale. I har et forhold, og så har I noget på skrift. Ja. Så er der Netbank. Det er jo en måde, de giver deres service til dig på. Så den hænger sammen med den første aftale. Ja. Og så går du ned og kigger på den. Så det, du tilgår Netbank, fordi du har din NemID-konto hos Sydbank, din primære konto. Ja. Og den skal du have. Vi skal have en NemID-konto et sted. Jeg ved så ikke, hvad min idé, om det går ind og erstatter det, men der er i hvert fald et krav som borger i Danmark, om vi skal have det, og du har så valgt Sydbank. Ja. Ja. Så vi skal ligesom kigge i de aftaler faktisk, så vi er nødt til bare at se på de aftaler. Ja. Jamen det, jeg skal have skrevet til Sydbank og have bedt dem om at udlevere, nu er det så ikke en med to aftaler, altså aftalen mellem mig og Sydbank og aftalen om Netbank. Du kan også kigge, om du har dem liggende et sted. Ja, jeg kan selvfølgelig kigge på Netbank, hvis de ligger der. Jeg har kigget min ringbind igennem. Det har jeg ikke. Fordi selvom det virker lidt mærkeligt. Det er 15 år siden, jeg begyndte med dem. Ja, okay. Ja, det er 15 år siden, jeg fik den Netbank-konto. Mm-hmm. Og dem har borgerne taget den oprindelige aftale. Men den har Sydbank, den oprindelige aftale. Så jeg burde kunne skrive til Sydbank og bede dem om at udlevere aftalen. Selvfølgelig. Du kan også måske, hvis det er 15 år siden, så er der nok en anden, men ellers har de dem også liggende låneaftaler osv. Ja, det er standardvilkår. Mm-hmm. Så det er sådan set, det har de liggende, så det er sådan set bare at skrive dem til dem og bede dem om at udlevere. Aftalen, som regulerer mit kundeforhold til Sydbank og aftalen om Netbank, i alle versioner igennem alle år. Ja, det ved jeg ikke, om du får så meget ud af, men det kan du da godt. Ja. Nå, men det er mere, hvis man vil dykke ned i, og det er jo sådan noget, som jeg lige har blivet mærke i, det er, at konceptisten har et ansvar, om ikke at misbruge sin stilling, som forfatter af standardvilkårene. Ja, og, det er teoretisk. Hvad siger du? Det er meget teoretisk, men man kan bruge det til at bakke op, hvis de laver tvang, som du skriver, så er det ikke dårligt at bruge det, men det er bare noget der støtter op om en mere primær påstand. Så der er forskellige påstande. Jeg kan egentlig godt lide din påstand om trusler og afpresning. Ja. Det er fordi, det lyder jo sådan, det er trusler og afpresning. Vi skal lige huske... Sådan oplevede jeg situationen. Og de ord, jeg har gengivet der i teksten, jamen det er jo ting, som jeg oplevede temmelig stærkt, og derfor kan jeg huske. Okay, måske er der lige et ord, som er citeret forkert, men altså indholdet er i hvert fald citeret rigtigt der. Det er faktisk irrelevant, sådan set, hvordan du oplevede det. Det, der er relevant, det er retsfakta, at de skriver ind på deres hjemmeside, og hvis man ikke gør dit, så dat. Det er en form for afpresning til, at vi skal have mit ID, for eksempel. Ikke? Det, at de tror med at lukke den, det er det, der gør, at det kan være en trussel. Ja. Så at du har opfattet noget nede i banken, det virker som regel ikke rigtig jura. Nej, men som en trussel. En trussel, det er jo trussel om sanktion. Jamen, vi kan jo tydeligt sige, at trusselen om at lukke netbank, det er en sanktion. Ja, det er fakta. Og det kan vi vise, at de gør. Ja. Stop nu. Ja, det kan vi vise, at de gør. Men selve den følte trussel, spiller den ikke også ind? Nej. Talt om svigerbedrag. Det kommer på, hvad vej vi vil køre, men nej. Jo, altså sviger smerte, er der noget, der hedder. Ja, hvis man det er erstatningen. Ja, der vil køre lidt ud af tangent. Lad os holde det mere overordnet og konkret. Alt det der med at blive urolig, det er fint nok, det er okay, hvis vi nu leger, det var en retssag, men det er ikke ligesom på film og alt sådan noget. Men man kan godt føle sig presset, og man kan godt sige, at hvis du så har gjort noget der i skranken, så kan man godt sådan rent mere sådan teknisk sige, at du blev presset i situationen på grund af noget. Men alt, hvad der kommer indenfra ud, jeg blev urolig og sådan noget, det duer ikke rigtig i jura. Okay. Så man kan godt sige, at du skulle have din løn udbetalt, eller dit levegrundlag osv. Det er jeg ikke sikker på, at jeg er helt enig med dig i. Altså, for eksempel en situation omkring nødværve, der er det jo klart den subjektive oplevelse af situationen, der gør, om man... Vi er ikke ude i nødværve her overhovedet. Nej, men det er bare derfor, du siger generelt i jura.
Ja, men nødværv er jo meget, meget sjældent også. Det er, at du gerne må slå nogen, for eksempel. Nødværv. Det er der er ikke noget, noget, andet, der er ikke noget nødværv her, der er ikke noget nødværv i aftaleret. Nej, nej, det er noget helt andet, men det der, at min træning, den ikke er lige så grundig som din. Ja, ja, netop, fordi jeg kan godt forstå det, du kommer som udgangspunkt som menneske, der er det jo super relevant, og det er oplevelser og følelser, det er det, der er så skørt. Så der slår jeg bare sådan lidt firkantet ned. Bare lige for at sige, jeg ved det. Ellers ville Sydbank ikke længere stille netbank, hvor jeg hedder, tror jeg. Det synes jeg er helt konkret, ikke? At der blev stillet det krav op, at de vil tage netbank væk. Så jeg synes også, at dit krav på netbank, du har en aftale, du har fået netbank. Det er ligesom, hvis man har aftaler, man får 5 liter mælk hver dag. Altså, det er det samme, det kan du bare fjerne. Det er en del af din overordnede aftale, det er netbank. Ja. Så netbank kører ind i den overordnede aftale. Og der, de har ikke, jeg mener heller ikke, sådan umiddelbart, uden at gå ind i det, at de her nu kan have ret til at lukke for netbank, bare fordi du ikke har mit idé. Så det er egentlig det, det går ud på. Har man ret til at lukke nem idé, hvis en kunde ikke får mit idé? Det vil jeg sige, det er det, det handler om. Det er det, det handler om. Ja. Ellers kunne jeg skifte bank. Okay, den sætning synes jeg faktisk er fint nok at huske på. Det kan være, vi vender tilbage til den, at hun har sagt det. Fordi du stiller ikke nogen nye betingelser. Det er dem, der stiller nye betingelser. Det er nemlig dem, der stiller mig nye betingelser. Og den sætning, det er sort retorik. De forskyder på mig, hvad de gerne vil. Ja, ja. De vil gerne stille mig et tilbud om en ny kontrakt, hvor de inddrager en tredje part. Jeg kan også sige, det der kan vi godt bruge en lille smule med igen, det er længere ned ad banen, fordi for eksempel i forsikringsaftaler, der, igen, det er noget, der hedder, der er en undtagelse til aftalefriheden, og det er forbrugerbeskyttelsen. Den findes i købeloven, det pakker 74b eller noget deromkring, det var det i hvert fald en gang. Så det er en undtagelse til aftaler. Så min bank har for eksempel aftalt med mig, at de måtte opsige mit andelsboligbanklån med 3 måneders varsel, men åbningen for at stille spørgsmål til det, for ellers er det bare, bum, det står i aftalen, det gælder. Det var en forbrugerbeskyttelse, ligesom forsikringsselskaber, der er retspraksis på, at en forsikringsselskab ikke bare kan opsige en forbruger, en privat kunde. Ja. Der skal være en begrundelse. Ja. Så samme princip, som der er retspraksis på, der ligger op af det princip med, at min bank ikke bare kunne opsige mit andelsboligbanklån, selvom det stod på forsiden af aftalen. Ja. Det vil sige, når man ikke er ligeværdige parter, det er lidt ligesom kontrapistreglen, når man ikke er ligeværdige parter, og der er en professionel og en forbruger, så er forbrugeren hernede. Hvis der er professionel mod professionel, så er det Wild West, frit leje med aftaler. Ja, ja, ja. Fordi vi er forbrugere, så er vi beskyttet som forbrugere, det er ikke BTB, det er BTC. Ja. Derfor så kan prøver hun at få dig til at skifte bank, som vil acceptere mine betingelser. Ja, det er et sort retorisk trick. Ja, det er ligegyldigt. De forskyder på mig, at de gerne vil blive det. Det er jeg fuldstændig ligeglad med i jura. Glem det argument. Vil jeg bare sige. Men vi kan godt bruge det, fordi at de kan ikke tvinge dig til at skifte. Fordi ellers, det er jo også derfor, hun ikke bare opsiger dig. Og det er lidt ligesom at opsige aftalen og sige, at du ikke kan netbank. Så de prøver at opsige dig, sådan vil jeg hellere formulere det. De prøver at få dig til at opsige, i stedet de for de selv. De prøver for mig til at opsige. Og de må de ikke opsige til dig. Nej. Fordi, medmindre de har en begrundelse, for begrundelsen kan ikke være, at du ikke vil have mit idé. Så skal i hvert fald komme med den begrundelse, og så skal man se på, om det kan blive begrundet. Så lad os lige huske de ting omkring forsikringsselskaber og opsigelse, og så forbrugerbeskyttelsen der. Og men, at det ikke bare må opsige folk. Godt. Men ved at de prøver at få mig til at opsige... Lad os pludselig ikke snakke om det mere, tænker jeg. Medmindre der kommer noget nyt frem. Jeg kigger lige videre. Alt det der, de forskyder, hvad de gerne vil, det er fuldstændig ligegyldigt. Standardvilkår, det springer ud. Det er godt. Ja, det er meget godt set. Et tilbud om at udvide aftalen. Udvide standardvilkårene. Ja, en tredje part. Jamen, jeg har altså ikke læst standardvilkårene. Det er rigtigt set, at de inddrager lige pludselig en tredje part, som hedder, du skal, det hedder både mit idé, og du skal have mit idé. Men de kan jo også godt være underlagt noget lov, og som bare overruler deres egen aftaler. Så det kan gå begge hvis man læser bekendtgørelse om MitID, så står der, at man som privatperson kan gå til en registreringsenhed. Det kan være en kommune, og det kan være en bank. Private registreringsenheder, det er nogen, der bemyndiger Digitaliseringsstyrelsen til at identificere identitetssikre folk. Og der anmoder, og ordet anmoder er nøgleord, og det går igen i flere paragraffer. Ja, ja. Privatpersoner anmoder registreringsenheder om at få MitID. Og så står der det i bekendtgørelse mit idé, at man kan anmode banker. Anmode er nøgleord. Privatpersoner går til registreringsenheder og anmoder, og de bruges gentagne gange. Ja,
Fedt. Yes, og du har ret. Det bruges i paragraf 1 og 2, og i paragraf 8 igen, tror jeg. Det bruges flere steder. Ja, vi støtter ret modsætningsvis ret på det. Det er sådan, at jeg skriver det i en processkrift, for eksempel. Så støtter man ret modsætningsvis CTR, og så skriver man det, den paragraf i den bekendtgørelse. For modsætningsvis, når man går ned og anmoder, modsætningsvis skal banken også anmode en. Modsætningsvis er det en anmodning frivilligt. Så det er et bevis, at det er frivilligt. Lidt øjeblik, det støtter modsætningsvis ret. Mm-hmm. Hvad sagde du? Det er bare ret det. På. Det er noget, man kan støtte modsætningsvis. Modsætningsvis. Jeg skal lige forstå, hvordan vi bruger det her. Jeg som Bjørn støtter modsætningsvis ret på bekendtgørelsen. Det er bare det hedder. Du støtter ret på det, okay. Men modsætningsvis. Hvis der var noget praksis på det, ville det være endnu bedre. Det er bare logisk. Praksis på det. Kunne du give et eksempel på, hvad det kunne være? Det er jo en domsafgørelse, det er det eneste, der er. Praksis betyder bare domsafgørelse. Det er der ikke endnu. Men det kan være, der kommer det, hvis vi kommer lidt med det her. Godt. Kan jeg lige få dig til at uddybe det? Fordi jeg lige sat lidt af. Ja, retspraksis betyder bare domsafgørelse. Så du har en bekendtgørelse, som du læser højt af nu, ligesom du kan læse højt af en lov. Når det bliver fortolket af en dommer, så kalder man det praksis, fordi lov er én ting. Når lov så møder det konkrete, virkelige eksempel, og man blander det sammen, og der kommer et udfald i af en dommer, der udtaler sig, så er det praksis. Så er det loven fortolket i praksis, det vil sige, at den møder virkeligheden. Ja, det er jeg med på. Grunden til at kunne spørge til noget praksis, det er, fordi jeg også har tænkt mig at klage til ombudsmanden om, at jeg har ikke været på borgerservice. Men det opfordrer banken mig til. Men jeg vil opfordre ombudsmanden til at kigge ind i borgerservice praksis. Ja, du skal lige undersøge. Hvis du går til ombudsmanden, så tror jeg ikke, at du kan lægge sag an. Nej, det er mod borgerservice. Jeg vil klage over. Det er ikke mod banken. Jeg vil skrive sagen til ombudsmanden, at jeg vil selv tage mig forhold til banken. Jeg vil opfordre ham til at kigge borgerservice praksis igennem, fordi de aftvinger også uinformerede samtykker. I det, de siger til folk, I skal have mit idé, eller I skal udfylde den her blanket, og ved at udfylde den her blanket... Jeg vil ikke kalde det groft bedrag. Det vil jeg fjerne, hvis vi skal lave noget seriøst ud af det, du har skrevet. Bare lige okay. Det er ikke engang bedrag, men det er i hvert fald ikke groft bedrag. Men det er i hvert fald, de prøver at opsige aftalen. Mm-hmm. Ja, de prøver at opsige aftalen ved at bevæge mig til at opsige. Det leder mig altså over for de sanktioner. Du kan også godt have det med afgive følsomme persondata. De har jo de persondata i forvejen, men man kan sige, at det er til en tredje part, så det er også lige værd at skrive. Nej. Det er det, der er spørgsmålet, fordi at jeg kan ikke finde information om, hvad det er, mit ID egentlig indsamler af persondata. Jeg er ret overbevist om, at det er en udvidelse. Hvis man går ind på mit ID's eget hjemmeside, en ting er, der står i bekendtgørelsen mit ID, at registreringsenheden skal tilbyde information før samtykke, der afgives. Det er i hvert fald en tredje part, som du skal overgive informationsdata det, og mere pludselig ikke snakke om det. Og hvis man går ind på mit ID's hjemmeside, finder man heller ikke information om, hvad det er for nogle persondata, de vil have der. Man finder bare en brugsanvisning i, det behøver vi kan snakke med om. Vi skal bare være opmærksom på, at de kræver af dig, at du skal afgive følsomme persondata til en tredje part. Man kan så sige, at det gør du allerede til NemID og hvad er forskellen. Det ved vi ikke. Ja, og det er der, at vi mangler information for at indgå et informeret samtykke. Vi snakker ikke rigtigt om informeret samtykke lige nu. Det står der... hvorfor har jeg bidt mærke i det? Det er jo også et fint begreb, men man gør godt... Altså, du samtykker jo slet ikke. Så det er jo ligegyldigt. Nej, og det gør jeg, fordi jeg ikke ved, hvad det er, jeg går ind på. Ja. Jeg ved ikke, om informeret... Jeg skal lige tænke over, om informeret samtykke giver nogen relevans over her. Jeg kan ikke overskue følgende af sanktionerne. Der blander også lidt tingene sammen. Der er ikke nogen sanktioner. Ja, altså, men du kan ikke overskue konsekvensen af at sige ja til en tredje part. Det er ikke en sanktion. Men sanktionen... Sanktionen vil være, at du ikke har netbank mere. Man kan godt stille det op som, at der kommer en sanktion, hvis du ikke... Og det er ikke et ord, man normalt bruger her. Må jeg lige springe tilbage til det, vi talte om. Der står i bekendtgørelse om MitID paragraf 8. En privatperson skal være i stand til at forstå betingelser i styk 2-4 for at besidde MitID. Samt overholde de til enhver tid gældende. Hvad er betingelserne i 2-4? Privatpersonen skal håndtere MitID sikkert og forsvarligt og skal foretage nødvendige foranstaltninger, som sikrer mod misbrug af privat
Kan ikke lige prøve til en ting? Kan du ikke lige highlight 2 til, hvad var det, man skulle stå? 2 til 8? 2 til 4. Kan du ikke copy-paste? Ja, okay. Copy-paste ja, okay, dem i gruppen? Ja, okay. Jo, det kan jeg godt. Privatpersonen må ikke videregive adgangskode. Privatpersonen skal spærre, og det er okay. Og det er om, hvordan man, det er ikke om, hvilke persondata de samler, det er om, så det kan du hvordan man anvender det. Så det skal man. Det skal. Ja, okay. Det er mig, der var lidt hurtigt der. Hvis man er det bil eller andet, tror jeg. Ja. Altså, ja, godt nok. Så det kunne vi ikke bruge. Men ellers godt se, der kunne sagtens være, man der står, der står så i paragraf 1, styk 4, registreringsenhed skal jævnfør styk 2, skal på anmodning fra privatpersoner tilbyde vejledning om de betingelser og vilkår, som gælder for besiddelse af MitID. Og jeg siger jævnfør paragraf 8, det var det, vi lige kiggede på. Okay, den kunne være noget der. De skal altså, enheden, banken og de andre, de skal give vejledning om betingelser. Ja, jævnfør paragraf 8, det var det, vi lige kiggede ind i, og det drejer sig egentlig mere om, at... om det med beskyttelse, så det var egentlig i forhold til beskyttelse ja. MitID. Nå, okay, desværre er der ikke noget at komme efter der, fordi det går mere på, man kan ikke sige, at jeg kan ikke overskue, hvad det vil sige at beskytte MitID og sådan noget. Så det... Nej. Men nej. Der kan jo være et hul et andet sted, og det er ikke den forkerte vej at gå ned af. Lad os lægge den til side og huske den. Så det er rigtigt set. Det er rigtig vigtigt, hvad rækkefølge man godt tænker i jura. Ja. For man kan få en tangent, så vi skal ligesom, vi skal ikke glemme det, vi skal bare lige få det rigtige, rigtige kød på benet. Ja, ja. Hvad vil det betyde for mig at blive afskåret fra mine muligheder? For, ja, lige præcis. Ja, det er jo, ja, ja, altså, det er et godt argument, når vi når dertil. At der er ikke noget valg, fordi man kan ikke leve uden netbank. Nej. Så spørgsmålet er, skal man have MitID? Det er også et spørgsmål, ikke? Ja. Og igen, du har ret, det er trusler om sanktioner om at lukke netbanken. Så der trusler om sanktioner, den er det er godt nok set. Det vil jeg sige. Det juridisk, ja. Det, man kunne bruge juridisk, det passer ind med lov og så videre og traditioner og metode. Altså jeg støtter den der på. Hvis du kan få hende til at indrømme, hun har sagt det, hvis du på anden måde kan bevise, hun har sagt det, så kan man godt bruge det som bevis. Ja, det kan jeg med netbanken, men den lydfil vil jeg ikke udlevere. Jeg har skrevet til dem 2 gange nu og bedt dem om at udlevere det. Hvad for en lydfil er det? Jamen jeg ringede efter, jeg var nede i banken. Jeg skrev det resume af banken der, og mødte med banken. Men ved du, hvad der er? Og så ringer jeg til, så ender det med, at hun giver mig telefonnummer til netbank. Hun har bemyndigelse til at forlænge netbanken en måned. Ja. Så giver hun mig telefonnummer til hotline, den ringer jeg så til senere på dagen, så starter du på samme måde. Du skal have mit ID. Jeg gider ikke diskutere med dig. Og så da jeg insisterede, så kunne han så forlænge den til den 31.10. lige pludselig. Og så bad jeg, at den anden dag skrev jeg til Sydbank, eller i sidste uge skrev jeg til Sydbank, om at få den lydfil udleveret, for at kunne vurdere, om jeg var blevet afpresset. Og så var der så en afdelingsleder, nu begynder dyrene at blive lidt større, der skrev til mig, at han har forsøgt at ringe til mig, og han har forsøgt at kontakte til mig, han har forsøgt at ringe til mig, ubesvaret opkald, og de vil forsøge at kontakte mig igen. Så skrev jeg til dem, at ja, der var et ubesvaret opkald, men jeg vil gerne holde korrespondancen skriftlig, og jeg vil gerne have den lydfil udleveret, for at kunne vurdere, om jeg var blevet forsøgt afpresset et uinformeret samtidig. Det er jo dumt, men altså... Hvorfor det? Så afslører du det hele, bare spørg, om de har lydfilen. Ja, det kan du måske sige, men så begynder deres jurister at tænke sig lidt om... Ja, fordi du siger det der, men anyways, du fik ikke lydfilen. Vi skal bare tænke på, om der er en anden måde, du kan... bevist. En god ting er, når man har snakket med nogen, hvis man har en e-mailadresse, så sender man bare en e-mail til dem, fordi det fede jura er, hvis du sender en e-mail til dem, og de ikke svarer igen, så ligesom Henrik Krohmann også tit er inde på, så er det stiltiende accept, eller accept af situationen. Ja. Så kan man sige, i og med, at du har sendt på skrift, som vi er enige om, hvis de ikke, det er endnu bedre, at de svarer, så er de enige. Ja. Så det gør jeg altid, når jeg har snakket med nogen, så skriver jeg lige tilbage altid, så man har det på skrift. Men det er også fint nok, den må jeg lige sige, snak færdig, fordi jeg vil gerne give dig så meget service som muligt. Hvis du bare kan sige hendes navn, hende du har talt med, og tidspunktet, og telefonnummer, du har ringet på, så er det også fint. Det kan jeg finde ud af igen. Ja, så have den tidslinje med navn, opkald, og hvad der blev sagt. Så virker det bedre. Så ja.
Men det er ikke, det er ikke, vi kan ikke køre hele sagen på det, men det er jo tydeligt, at hun siger det. Det er sort på hvidt. Får du ikke mit idé, så tager vi netbank væk, så man prøver at presse dig til at få det. Det er helt tydeligt. Ja. Men vi skal finde ud af, hvad det er, vi egentlig kører sagen på. Og alt det der med at ryste ud og ydmyge retten til privatliv, bla bla bla, det er ligegyldigt. Hvem mindre man står i en eller anden amerikansk film, og det gør vi ikke. Og det kan vi ikke. Jamen, det er jo persondatabeskyttelsen. Ja, jamen, det kan vi godt sige, at det er det, det handler om. Misbrug af mit afhængighedsforhold. Jeg vil ikke skrive det, men vi kan godt have det med i vores metode, at du er afhængig af at have en netbank, og det er noget, de misbruger til at få dig til at indgå en aftale med en træning. Det der, det hænger op på aftalesloven, paragraf 31. Mm-hmm. Paragraf 30, det er svig og tilbageholdelse af oplysninger og uinformeret samtykke. Aftalelovens paragraf 31, det er at misbruge en overlegen stilling og et afhængighedsforhold. Det er også godt. Inde i gruppen, men jeg vil bare ikke have det med i et skrift, men altså, lad os se, om der er nogle domme på det. Jeg tror ikke, det er et misbrug af et afhængighedsforhold. Det kan godt være. Jeg er jo afhængig med netbank. Ja. Jamen, det kan godt være. Okay. Men det gode er, det er ikke fordi, vi så ikke skal bruge ordet, men hvis du bruger misbrug af afhængighedsforhold, så bruger du paragrafen. Kan du følge mig? Ja, så det var jeg nemlig. Jævnfør aftaleloven, bla bla bla, og så skal vi så bevise det. Men vi skal vide, hvad vi kører først. Fordi så går man ligesom ned og støtter det hele på det. Vi skal være smarte i forhold til, hvad vi siger. De bryder. Fedt, nu får jeg jord. Genialt. vil du ikke dele paragraferne, så går jeg ind og ser, om der er nogle love inde i Karnov. Så del i aftaleloven, paragraf 30 og 31, ind på Facebook. Så går jeg ind i aften, eller når jeg lige får tid til at hygge mig med det. Og så går jeg ind i Karnov, og så ser jeg, hvad der er af retspraksis. Eksempler på, hvor nogen er blevet dømt for misbrug af afhængighedsforhold. Ja. Så jeg tager det lige tilbage. Hvis det er ord, som du har taget direkte fra loven, så er det ikke dårligt at bruge. Det lød bare som dit egen ord. Men igen, vi skal være sikre på, om vi vil, for det er ligesom at kaste med spaghetti. Hey, så tager vi det. Vi skal lige tjekke det ud først. Det er slet ikke sikkert, at vi kan på det. Men det er ikke dårligt at have med, og det er også noget, jeg vil undersøge. Så nu går vi ned og undersøger. Vi finder ud af, at det er aftaleloven. Nu undersøger vi, hvad for nogle paragrafer i aftaleloven kan vi bruge, og bagefter så undersøger vi, hvad for nogle domme er der faldet på med brug af de paragrafer. I og det er sådan, man gør i jura. Hvad for en lov? Det er to private parter. Og i virkeligheden er der også en anden part med praksis. Det er jo dem, der siger, at vi skal have mit idé. Men det er jo nogen, som banken forholder sig til. Dem skal du ikke forholde dig til. Så det er ikke offentlig retligt. Det er netop private parter. Ja. Og så er vi inde i aftaleloven, og så er vi inde i den paragraf, eller de forskellige paragrafer, og så undersøger vi via at læse dommene, om det er nogle af dem, vi vil støtte ret på. For du kan kun støtte ret på en paragraf. Og selvfølgelig også bekendtgørelse bagefter, mit idé bekendtgørelsen, men det kommer sikkert. Ja. Mega godt set, og mega godt lavet. Ja. Okay. Hvad er det gode i det, jeg har lavet? Undskyld, afbryder dig, så vil jeg ikke afbryde dig. Nå, jamen det er bare godt, det er godt set, at vi først finder ud af, at det er private parter, og det er aftaleloven, og så dykker du ned i aftaleloven i paragraferne. Ja. Det er den rigtige metode. Vi skal bare lære at holde alt, hvad der hedder følelser væk, hvis vi skal lave noget, der ligner et processkrift. Ja. Godt, jamen så må jeg prøve at skrive det ud af det. Nå, ja, jamen altså. Jamen det vil jeg gøre, fordi det er også, det er spilplads, så at sige. Lav en tidslinje. Og så skriv, hvornår du ringede til hende. Hvornår 15 år siden indgik du en aftale med Sydbank, så kom der Netbank. Så kom der en anden underaftale til hovedaftalen. Og så lav den tidslinje og de samtaler. Fedt nok. Ja. Så har jeg sgu fået jord. Tillykke med dit jord. Jeg har lidt tidspresset, der er havevandring. Jeg ved, om jeg skal have mit. Nogle gange så bliver man bare lidt lykkeligere, at jeg får noget jord. Det er bare nemmere, end at hive alt det der op. Men det er lidt ligesom alt andet i livet. Ja. Det er sådan en rigtig rækkefølge. Og vi er sådan lidt nede. Nogle gange så ryger man ned, og så ryger tankerne ned i noget. Og det må de også godt. Vi skal bare lige huske rækkefølgen og huske principperne. Ja. Og så vide, hvad vi vil angribe sagen på baggrund af. Ja. Og hvis du finder en højesteretsdom, du kan også selv lede efter dommen, vil bare google lidt rundt. Eller købe adgang til Karnov. Det kan være, du får, det ved jeg ikke, om du kan få rabat eller et eller andet. Jeg har det gennem min skole. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig har det egentlig. Ja. Du kan også gå ind og læse jura jo. Du kan jo tilmelde dig jura. Du kan i hvert fald følge undervisningen, og du kan også måske komme ind på jurastudiet. Eller du kan læse det, hvor du betaler.
Ja. På mange måder. Ja. Men jeg vil, hvad nu det hedder, jeg tror, jeg vil gemme tiden lidt, og så bruge, og jeg kommer nok også til at bruge mere tid, det er ikke fordi, jeg er så pinligt med tiden. Jeg tror bare, vi får mest ud af, at jeg går ind og leder efter dommen, og du lige deler de paragrafer i aftaleloven, og alt det rigtig gode arbejde, du har lavet, inden I, bare gør det, inden I lærer at blive levende gruppen. Og ja. Så går jeg derind og kigger. Du må selv om, hvad for en du bruger. Jeg tror, vi tager lærer at blive levende. Der er også forenet bankkunder. Det er ikke en lukkegruppe. Det er bare en side. Og så går jeg ind og kigger i Karnov, og så kan du stille spørgsmål derinde. Det er fedt. Så lad os lave et opslag, inden I lærer at blive levende, som handler om den her sag, og så kan vi køre det ned i kommentarerne. Ja, det er fedt. Hvorfor beskæftiger du dig ikke med persondatabeskyttelse? Hvilket kommer er afledt af menneskerettighedernes privatlivsbeskyttelse, artikel 8. Det er mega kedeligt, jeg allerede faldet i søvn. Ej, jeg har læst det, og jeg har dykket ned i det, men det ved jeg ikke. Det lyder kedeligt. Jeg beskæftiger mig med noget, hvor jeg kan lave noget handling. Ja. Jeg gør det jo også nu, fordi du er kommet ind. Det er derfra, nu ved jeg det, det er derfra, jeg har det med informeret samtykke. Det er fordi, jeg læste EU-forordningen af 1995, det er den første af dem, om beskyttelse af fysiske personer i forbindelse med behandling af personoplysninger om fri udvikling af sådan oplysninger. Det er der, det er derfra, det kommer informeret samtykke. Og menneskerettighederne? Ja, artikel 8, det er jo privatlivsbeskyttelsen. Og dertil ligger også persondatabeskyttelsen, beskyttelsen af korrespondancen, beskyttelsen af kommunikation, det er din. Det er ikke bankens, det er ikke nogen som helst anden, det er din. Din korrespondance er din, også din digitale korrespondance. Og det er menneskerettighedens artikel 8. Og det med, at der er spekulation om, vi kan jo ikke få at vide, hvad er det for nogle data, persondata, vi afgiver til MitID. Det vil de jo ikke ud med. Vi ved det ikke. Og derfor er der en del spekulation om, de også vil samle bevægelsesdata. Det vil sige, de vil følge din telefon. Hvilken gade går du ned af? Står der det? Ja, det ved vi ikke. Jeg har ikke kunne finde betingelser. Lad os lige zoome ind. Menneskerettighedens artikel 8, den må du gerne dele, fordi der kan jeg gå ind og finde dommen. Det der med svir og smerte, prøv lige at skrive, hvad for en lov du har det fra. Ja, det er jo aftaleslovens paragraf, hvad hedder det, 30 om aftaler fremtvunget ved svig, og hvis der skulle betales erstatning i den situation, så er det erstatningslovens paragraf 1 omkring... Jeg kan bare råbe nu, fordi min hjerne kan ikke følge med. Du skal bare skrive det ind i gruppen. Jeg kan godt huske det som sådan. Ja, ja. Men nu er der nu, Bjørn. Du må gerne skrive det ind i gruppen, fordi min hjerne er ikke med at være nu. Men det er mega fedt. Ja, tak. Jeg dykker ned og finder nogle domme omkring det. Ja, det kan godt være. Det kan godt sagtens være relevant. Det er ikke dårligt tænkt overhovedet. Altså det med erstatningen? Ja, det er faktisk ikke dårligt nu, men jeg er bare vant til svir og smerte. Jeg har aldrig prøvet det i praksis i forhold til aftale, men det er interessant. Jamen, aftalelovens paragraf 30 omkring aftaler med svig. For det kan godt være, at der er mange ting i aftaleloven, der aldrig bliver anvendt i praksis, også om urimelige aftaler. Ja. Så jeg skal lige så mange domme der. Men Bjørn, tusind tak. Selv tak. Hvis du følger op på det, jeg bliver indkaldt til noget nyt, hvor vi arbejder videre, så arbejder vi videre sammen inde på Facebook, og jeg deler dommene og deler det inde. Måske deler jeg det ud i den store gruppe, så alle kan følge med. Det finder vi lige ud af, hvad man gør. Det finder en fed dom. Helt i orden, det må du gerne. Tak for dit engagement. Selv tak. Hvor er det, du sidder rent fysisk? Jeg sidder i Flensborg. Nå, er det rigtigt? Nede i Flensborg. Jeg kender en bar i Flensborg, der hedder, hvad fanden den hedder? Porticus. Ja, den er mange danskere, der kender. Ja, okay. Og Tower, ja. Diskotek. Og hvad for net? Tower, det var sådan en diskotek. Ja, det kender jeg ikke. Jeg kan heller ikke så meget diskotek. Nej, det var så meget godt. Godt, fedt, du tager den her op. Vi ser, om det bliver til en sag, som rent faktisk skal anlægges. Så ser jeg på, hvordan man gør det. Det er noget helt andet. Jamen, jeg prøver at arbejde lidt videre. Det går så langsomt for mig, men jeg prøver at arbejde mig ned i materien. Måske samt beviser at lave tidslinjen. Ja. Super. Ja. Hej, hej. Tak for i dag. Ha' det godt. Hej.